Billedet, som blev udgivet af et tysk magasin, der hedder Titanic, de udgav det i april 2010. Billedet her, det viser en katolsk præst, som giver oralsex til Jesus, mens han er neglet fast på korset, og samtidig har smaskbrød i ansigtet, og ser rent faktisk ud til at nyde det. Motivet er ret religiøst, da det foregår i Guds hjem, og samtidig kan man tydeligt se, at det er Jesus, på grund af at han er neglet fast på korset, og der står INRI i toppen af korset, som er en forkortelse af en slags betyder jødernes konge, hvilket bekræfter, at det er kristendommen. Billedet kommer ind på kristendommen, eller nærmere katolicismen, og billedet hedder Kirche heute, som betyder kirken i dag på dansk. Billedet er taget i et close-up perspektiv, hvilket gør, at Jesus og præsten virkelig er i fokus. Det her det er så selvfølgelig nok også meningen, da det er det centrale i denne satire. Det, der provokerer dette billede, er helt klart, at Jesus får oralsex, mens han er neglet fast på korset, og samtidig med, at det er en katolsk præst, der giver ham denne oralsex. Motivet med dette billede er at ramme katolicismen, eftersom der har været flere sager med katolske præster, der forgriber sig på børn. Så her bliver der vist en katolsk præst, der seksuelt misbruger Jesus. Bladet viser sin holdning ved at bruge ret så store satiriske virkemidler, som f.eks. IRNI på korset, eller den katolske præst, eller selve Jesus, som er på korset. Det er dog lige vigtigt at vide, at der ikke bliver givet oralsex, fordi han stræber efter at blive en del af Jesus, men at det er tegnet sådan her, fordi man gerne vil foretage en slags parodi af de verdslige forbrydelser. Hvis vi lige skal komme med nogle vigtige begreber inden for det her, kunne man komme ind på, at det kunne være profan og blasfemisk, eftersom den udfører Guds bespottelse, altså den krænker noget helligt, som kritiserer Gud og kristendommen, hvilket gør, at tegningen er et sakrilegium. Og grundet af sådan noget, det kan finde sted, og grundet at noget sådan kan finde sted, ligger i samfundets sekularisering og affortrydelse, hvilket betyder, at tegningen ikke selve er affortrydelsen, men har et udtryk for sekulariseringen og affortrydelsen. Affortrydelsen er noget en forsker teoretiker, der hedder Weber, har brugt, og mener, at når vi bruger det her, er det fordi vi som et moderne samfund begynder at sammenligne religion med overtro, hvilket gør, at vi begynder at miste troen på disse myter eller fortællinger, fordi de ikke kan forklares rationelt, altså i den virkelige verden, hvis man tænker logisk. Lige præcis denne form for satire er ikke ny i den vestlige verden, men hvis man kigger før i tiden, så kan man fx kigge på Muhammed-tegningerne af Kurt Westergaard. Den vestlige satire virker til at være indblandet i de verdslige kritiksager, igen ligesom pædofili og terrorisme i relation til de religiøse udøvere og dets dobbeltmoral, og ikke direkte angreb mod kristendom og islam. For at opsummere det hele, så er billedet af profant, sakrilium og et udtryk for et mere aftryllet verden. Billedet er samtidig omrørende i den katolske kirkes offentlige billede på grund af f.eks. pædofilisager.